Velkommen til Bruxelles og en uge, som blev historisk. Desværre på den lidt triste måde. Skilsmisser er, uanset hvordan man prøver at tale pænt til hinanden, aldrig en rar ting. Og den 29. marts 2017 vil for altid blive husket for, at det var her, det blev alvor. Det var denne her dag, at briterne afleverede selve skilsmissebegæringen. Nu er bruddet med resten af Europa en realitet. Den britiske premierminister har den ikke særlig attraktive opgave at tale Brexit op. We can choose to say the task ahead is too great. We can choose to turn our face to the past and believe it can't be done. Or we can look forward with optimism and hope and to believe in the enduring power of the British spirit. Mens EU-formand Donald Tusk ikke lagde skjul på, hvad han føler. As for me, I will not pretend that this is that I'm happy today. Hvis Brexit er godt for noget, er det måske netop, at mange borgere, organisationer og virksomheder nu er klar over, at der er brug for sammenhold. Søndag deltog jeg i den første pro-europæiske demonstration i mange år i Danmark. Flere hundrede borgere tog turen fra Europahuset til Christiansborg Slotsplads for at vise sammenhold. Det samme skete i weekenden i byer over hele Europa. Overalt, også i den liberale gruppe her i parlamentet, giver Brexit anledning til at tage den grundlæggende debat om EU's fremtid. Her har vi inviteret den hollandske historiker Felix Klos, som har skrevet en glimrende bog om Winston Churchill og hans vision for et samlet Europa. Klos påviser i bogen, at Churchill er blevet misbrugt af fremtrædende Brexit-tilhængere som for eksempel Boris Johnson, som har gjort Churchill til modstander af EU. Bogen viser klart, at Churchill ønskede Europas forenede stater og at Storbritannien skulle spille en ledende rolle i denne union. Det gode spørgsmål er selvfølgelig, hvad Churchill ville have sagt, hvis han havde levet længe nok til at se sine landsmænd aflevere skilsmissebegæringen til resten af de 27 EU-medlemmer forleden. Ja, uanset hvad svaret ville have været, står det fast, at Churchill var en supereuropæer. Og bogen her illustrerer også en anden vigtig pointe, nemlig at det for Churchill slet ikke var noget problem at være både supereuropæer og brite med stort B. Den kendsgerning afliver med andre ord den mest sejlivede myte, som eksisterer i også den danske europadebat, nemlig at vi alle skulle være tvunget til at vælge enten Danmark eller EU. Churchill viste bedre, det er et spørgsmål om både og. Der er ingen modsætning mellem at være patriot, som han kaldte det, og overbevist europæer. Hvis Brexit kan føre til, at vi alle bliver klar over, at vi sagtens kan være både og, altså både danskere og europæer, ja, så er der kommet noget godt ud af det. Kan I nu have en rigtig god weekend.